Svensk fodbolds højborg, Råsunda Stadion, er klædt i festpragt i aften. Det er nemlig i år 50 år siden, det er Sveriges eneste deciderede fodboldstadion blev indviet. Og til at fejre dette jubilæum er vel intet mere naturligt, end at lade de to gamle arvefjender Sverige og Danmark tørne sammen her. Dette græstæppe har lagt tørv til mange brovallerslag mellem netop disse to nationer. Kun en enkelt gang er det til gengæld lykkedes Danmark at vinde her, og det var i det allerførste forsøg i åbningsåret 1937. 17 kampe er spillet mellem Danmark og Sverige her. En sejr altså til Danmark, 3 uafgjorte og 13 nederlag. Men måske huskes den kamp, vi ikke vandt, men nok burde have vundet bedst af danske fodboldtilhængere. Kampen i 1958, som sluttede 4-4, hvor Ole Madsen med sine 3 mål på det nærmeste terroriserede det svenske forsvar. Vi har ikke nogen Ole Madsen på vort hold i aften, og vi har ikke hans moderne afløser Preben Elkjær, der foretrækker en pokalkamp i Italien for denne privatkamp. Men de to nationalmelodier først, der er et yndigt land. Det er en situation for det danske landshold at spille op med kun en, vel, et par hundrede, 300 måske, danske roligan på tilskuerpladserne. Og så du gamle Søfria. Ja, Tommy Troelsen, jeg sagde, at vi har ikke nogen Ole Madsen med, og heller ikke hans naturlige moderne afløser, Preben Elkjær, men det er jo slet ikke umuligt, at vi kan få en i aften. Nej, det kommer jo lidt an på, hvor meget vi kommer med i spillet, fordi det er et stærkt svensk hold, vi møder, men jeg kunne godt tænke mig, at vi har det jo her, og der er jo simpelthen alt, hvad der kan krybe og gå af svenske stjernespillere, og de har jo i modsat, Sef Piontek har den svenske træner jo i hvert fald kunne få sine spillere hjem. Så det er et meget, meget stærkt svensk hold, vi skal op imod, og det bliver spændende at se, om vi kommer til at præge så meget af spillet, at Michael Laudrup og Johnny Eriksen, som ligger helt i front på vort hold, kan komme til ord. Og især en mand som Johnny Eriksen har jo tidligere savnet den støtte, der gør ham til naturlig topscorer i schweizisk fodbold, men ikke så meget på det danske landshold. Ja, han var topscorer i schweizisk fodbold i sidste sæson med 28 mål. Her har de det danske hold. Et meget, meget stort velkommen tilbage på holdet til Michael Laudrup, der optræder i rød-hvid dragt for første gang i 9 måneder efter sine langvarige skader i fjor. 8 udlandsprofessionelle og en enkelt derhjemmefra har ikke været sat til at stille op for Danmark. Og alligevel, de 3 i forsvaret, Lars Olsen, Kent Nielsen og Bjørn Christensen, er jo en væsentlig del af det olympiske holds forsvar, som endnu ikke har lavet mål gå ind. De 3 kampe, 15-0. Det taler sit eget tydelige sprog om, hvordan netop Kent Nielsen og Lars Olsen, efter at have været klubkammerater i Brøndby, er modnede. Jeg synes også i den forbindelse, Svend, at det bliver interessant at se, om Troels Rasmussen uden Morten Olsen foran sig kan overtage lidt af den dirigentrolle, som en målmand skal have, og som i hvert fald kan bevirke, at de 3, du nævnte, kan få en god kamp ud af det.
Ja, den 87. 20. kamp mellem arvefjenderne, de rødhvide danskere og de blågule svenskere, er i gang. Dommeren i kampen, Georges Sandeau fra Schweiz. Jan Sivebæk. Fremme ligger Mats Magnusson. Og her er det anfører Stig Fredriksson, som ellers hovedsageligt plejer at operere i venstre forsvarsside. Nielsen med nummer 5 prøver at tackle Johnny Ekstrøm. Med nummer 10 er det netop Johnny Ekstrøm. Lynende hurtig, lynende farlig. Han er uhyggelig, når han bliver stukket der dybt, som Glenn Strøndberg gør det til ham. Første svenske chance efter bare et minut. Det, man gerne ville have brugt den her kamp, det var jo som en direkte forberedelseskamp til opgøret om 14 dage i Wales. Men det har jo ikke kunne lade sig gøre. Til gengæld mener jeg, at den så har meget, meget stor psykologisk betydning. For vi har jo, som du selv sagde, en 6-7 spillere, som hvis Piontek udtager den gamle garde, er med i Wales. Og uanset resultatet her i aften, er de vel interesseret i at slippe så godt fra det i Wales som overhovedet muligt. Så den har altså betydning for opgøret i Wales, selvom vi ikke kan bruge den som direkte forberedelseskamp. Vi kan lave på for fat. Piontek. Det har haft sine problemer op til denne landskamp. Som til så mange andre. Jeg tror, det er første gang i hans 83 kampe i spidsen for det danske landshold, at han stiller op med et hold med overvægt af hjemlige spillere fra den hjemlige turnering. 6 mod 5 fra udlandet. Nummer 2 her, den skal man skille galt til midtbane fra Tjekken. Frontbær. Den lille nummer 9, Anders Stimpas. De skal lægge mærke til en lille lynhurtig dribler fra Johnny Eriksen. Michael Laudrup, godt set af Johnny Eriksen der. Den Hussein, der snublede. Og Jesper Olsen. Det lignede sådan en, Michael Laudrup selv ville være gået på, hvis det var ham, der havde fået bolden i Johnny Eriksens situation. Johnny Eriksen vælger aflevering. Det var en god aflevering fra John til Michael. Det var synd, han ikke så skal vi sige, kom foran svenskeren og kunne køre selv, for vi var faktisk i den situation, at der var 2-1 deroppe, men okay, vi fik set, at vi kunne komme i angreb, og det tror jeg også betyder meget for holdet her i starten, at man får lidt selvtillid over for dette stærke svenske hold. Robert Fritz. Utroligt slider. Rolig organisator på den svenske midtbane, den lille Robert Fritz her med nummer 8. Det var ham, der i det seneste opgør for 2 år siden i København scorede et aldeles fremragende mål, hvor han slalomede sig igennem det danske forsvar, og svenskerne vandt den kamp med 3-0. Berggren kan derfor prøve at rykke positionen inde på midten, kommer der. Bjørn Persson med nummer 5. Anders Limpar. Bjørn Efrøn. Svenskernes midtbane med
Robert Fritz og syveren Glenn Strømberg. Glenn Strømberg er kolossalt sammenspillet, og vi så i går til træning deres hurtige pingpongspil. Må helst ikke få alt for meget fat, for så tror jeg, det er der, at vi vil komme lidt på den, for jeg har på fornemmelsen, at vores fire på midtbanen med måske støtte af John Sivebæk er lidt for tynde i opspillet til at holde fast i vores angreb, når vi kommer deroppe af. Og det er flot spil. Det er nummer 4, Peter Larsson med fremme. Godt, Sivebæk. Fritz. Jeg har den finske landstræner Ole Nordin. Har været med til at spille mod Danmark i sin aktive karriere for 10 år siden. Og han scorede endda i Københavns Idrætspark, men Danmark vandt med 2-1. På mål af Allan Simonsen og Benny Nielsen. Offside mod Laudrup. Han er dejligt fri for skader nu, Michael Laudrup. Det vil de også kunne se i hans bevægelsesmønster. Han har fået disse hurtige ryg tæt på kroppen af modstanderne tilbage. Som gjorde ham verdensberømt i Mexico. Svenskerne døbte ham Nordens Maradona og mange andre superlativer. Strømberg. Magnusson. Her er sat på Limpa. Jeg synes også, Sven, at det bliver spændende at se Brøndby's John Jensen med nummer 9 på ryggen her i dag. Forsøge at klare den der. Det er nok en lidt uvalgt post, han er kommet på. Lidt hængende rolle der i venstre side for at lukke af. Og det er jo ikke lige det, han spiller mest på Brøndbys hold. Men han har jo haft en stor sæson, så lad os se, hvordan han klarer den opgave. Han er en storartet fighter. Og passer egentlig godt i den rolle, tror jeg, som oprydder. At man så mister lidt konstruktivt, som det må man så leve med. Der med nummer 9 på ryggen. Debuterede på landsholdet for et år siden med 10 minutter som indhopper mod Vesttyskland i Københavns Idrætspark. Og så er han i øvrigt fast mand på det olympiske hold. Jesper Olsen. Ja, og prøver at dække hul. Ja, når de er kommet ind i offsiden. Larsson, hjørnestærke svenske stopper. Det er et kanonskud, hvis han kommer i skudposition. Ja, der er det til det, at det svenske forsvar, der ofte spiller med fire mand på linje helt bagude, er fantastisk godt sammenspillet, og netop derved kan de ved at ryge sammen og ryge frem alle på én gang, trække danskerne offside, og det har vi allerede set et par gange. Sammenspil, så er det Kent Nielsen, også fra Brøndby. Godt støt med frem, det er Lars Olsen. Som mange taler om som en fremtidig afløser. Navnebro Olsen Morten har udviklet sig kolossalt, synes jeg, i Brøndby-epoken. Johnny Ekstrøm
Grønberg. Jamen Jensen i luften. Nu vil vi se. Ja, svenskerne er glade for deres to forward, deres to spydspidser, og der ser det ud til, at det er Kent Nielsen, der skal tage sig af Johnny Ekstrøm, og så Bjørn Christensen fra AGF, der skal forsøge at neutralisere Mats Magnussen, der jo senere skal til Benfica, hvor vi har Brøndbys tidligere træner ved roret. Og det er nok af stor betydning, ikke mindst for Lars Olsens indsats som libero i aften, at vores to markeringsspillere kan få neutraliseret de to svenske forward. Mads Magnusson, de har det her med nummer 11. Rejser til Benfica på mandag, efter at have spillet afskedskamp for Malmø FF på søndag. Lyvebæk. Bjørn Bertelsen. Laudrup. Ja, John Jensen går godt med i venstre siden der. Berggren var med fremme, og også John Eriksen. Udmærket gået med i offensiven af John Jensen. Han bare sørger for at komme tilbage og få kontakt med Robert Brytz, det har han nu. Går godt med, synes jeg, i bandespillet, John Eriksen. Godt gået med af Lars Olsen også. John Eriksen inde på midten. Kommer der! Men det gjorde også Stig Frederiksen. Dejligt dansk kontraspil. Blandt andet fordi John Eriksen gik med tilbage på banen og dermed kom i spillet. Og samtidig så havde vi den der fleksible forskydning med, at Lars Olsen gik med frem. Og det er jo noget, der er svært at dæmme op for. Meget frisk dansk angrebsspil her. Der er plads til 45.000 tilskuere her på Rosunda. Der er vel ikke mere end de 20. 25 i aften. Glenn Hussein sidder med frem. Godt kommet tilbage af Jesper Olsen. Bertelsen. Kun anden gang, han er anfører fra starten af en kamp for Danmark. Jesper Olsen. Dan Eriksen. Sivebæk prøver at åbne i højre siden. Den må ikke tabes, Jesper. Dan Eriksen. Jan Christensen ligger tæt på Mads Magnusson og har forløbig markeret ham. Ganske fortræffeligt. Jesper Olsen når fat. Nummer 5, Torbjørn Persson. Godt set af Berggren. Og klart frispark begået af Sigerbæk mod Anders Lindbart. Grønberg.
tager det. Grønberg, Fritz. Jørgen Christensen helt op i ryggen på Ekstrøm. Og frispark. 16 minutter er der spillet stillingen 0-0 i dette 87. 20. opgør mellem Sverige og Danmark.